Bum bum, Mama Boys versus Søernes Ølbar, runde nummer 10, speak imellem Carsten Bredal, det er mig, og tanker på kampen imod Brian Holst Larsen. Lad os se, hvordan det kommer til at gå. Det bliver sikkert ganske fornøjeligt. De her speaks, det er, som jeg tidligere nævnte, min måde at analysere tankegange, processer og blive bedre til backgammon. Der ligger ikke andet i det end det. Nogle gange kommer der lidt hårde ord. Det kan både være rettet mod mig selv og min modstander, og så håber jeg også, at de lærer noget af det. Ja, det var en nervøsitetsfejl. Man skal selvfølgelig hit på 7-punktet, uanset hvad man gør. Fire to, 4-punktet eller 18-punktet. Giver det sig selv. Sekseren kan jo ikke spilles for 8-punktet, giver sig selv. Så det må være i modstanderens hjemland, man spiller sekseren. 23-16, det er et udmærket valg. Generelt, hvis man har et bedre bord, så vil jeg gå lidt all in, og så vælge den, som computeren bedst kan lide. Men det er utroligt tæt. Man kan hit på en 2'er. Og så skal man bare ikke spille 6'eren. Ellers så spiller man selvfølgelig bare 4-punktet. Giver sig selv. De fleste kammerenrulle, det giver sig selv. Her kommer det en, der ikke giver sig selv. Man kan ikke bevæge blottet. Og hvad gør man så? Jeg vil umiddelbart spille 2'eren frem med den bagerste, og spille 4 ned fra midten. Det er også computerens træk. Det var heldigt. Der var en lille rysten på hånden der, jeg ved ikke rysten, og igen kommer den. Et god tæl, så samler op over brættet. Det er nok lidt for tidligt til en dobling, trods alt. Ja, pas 4. Skal man hit 2 blots, eller skal man bare spille super positionelt, og så doble næste gang? Det er fristende at lave 5-punktet. Ja, det er den jeg kigger på der. Jeg markerer den lige med pile ud til venstre. Altid når jeg taster ind, så kan man se ud til venstre, hvad det er for et træk, det bliver kigget på, og hvor det ligger på ranglisten. Tryk på mellemrumstasten, hvis du vil have pauset skærmen, så du kan nyde tallene og være sikker på, hvad der foregår. 5-6. Så er spillet slut. Der er ikke noget håb. Man er nede i ræset, og man er helt sikkert nede i positionen. Det er kun et 130-pas, altså en halvanden blunder at tage. Jeg vil tro, det var meget større. Løbespillet ned med 8, men der er jo stort set ikke nogen rulle, der ikke virker. Toerne, de hitter 2 brikker, så de virker jo sådan set også gammonish. Det blev taget. Og så har man altså brug for at lave en af de 6 sekser eller et anker. Der var ankret. Og den sidste et er ligegyldig. Ja, det var den bedste af dem. Sæt brikkerne, hvor du vil have dem. 4-1, der fik jeg en reel beslutning.
over brættet kan man se, at alle de tre bedste træk, fire bedste træk, består i 0 blots. Så at lave primen på en eller anden måde, som sygpunktet som her, eller for eksempel nipunktet som her, det er en misforståelse. Der er ikke brug for at prime her, det er et løbespil. Og det tager lidt tid at opdage. Og når først man har fundet ud af det, så opdager man, at blottet skal løftes. Spørgsmålet er, hvordan det skal løftes. Jeg kan ikke lige argumentere for forskellen på de to øverste træk. Så jeg vælger det tredje øverste. Det er flot. Så kan man over aflevere, og man kan lade være. Lad os se, hvor er afleveringstrækket henne. Det er en halv blonder, godt og vel, 0,058, hvilket vil være en anseelig fejl. Der er simpelthen for mange numre. Der er nogle 7'ere og nogle 8'ere, 7 i alt, tror jeg. Så jeg ender med at lave topunktet. Ikke sådan et rigtigt XG-træk, der skulle man have sat to blots ned. Men XG-trækene er ofte i holdturneringskampe fuldstændig uvæsentlige. Superrull 6-4. Wrong 7. Ræs med en 20 pipper. Den måde, man skal spille den her på, det er, at man kan lytbørge se. Den ene, den skal ud. Det er et forkert rækkefølge. Gør det i. Når man opdager, at den ene skal ud, så har man ikke lyst til at lade den anden stå tilbage. Så resultatet er rigtigt, processen er forkert. Det er fint. En hver fugl synger med sit næb, og det samme gælder også tankevirksomhed. Vi kommer frem til rigtige resultater på forskellige måder. Ikke vigtigt. Så kom der sgu lige en til. Så gik man fra 28% til noget, jeg kan se. Trækket var tvunget. Sikkert favorit. Ja. 75. Tæt på en redobling. Pas 6, pas 6, pas 4. Det er backgammon, når det er bedst. procent. Ja. Jeg har en regel, der hedder, alle redoblinger, der skal man bruge mindst 12 sekunder. Men jeg vidste godt, det var et pas. Det var åbenlyst. Det er der ikke nogen, der kommer til at tage den der. Den sædvanlige efter hver game, så putter man lige analysen af selve gamet ind i skærmen. 1,49 mod 10,23. Trykker på continue. Og så er vi i næste spil. Nul
Det er simpelthen Brian-åbningen. 5-3, altså 4-2 bagefter. Indtil videre har der været overpræsenteret dobbelt 6'er i kamp. 5-3, den er interessant. Der skal 3'eren vel bare frem. Mens der er tyndt befolket, så kommer skuddet. Men hvor? Det var så den forkerte. Man skal selvfølgelig hit på ace for at få enten blive ramt, det er klart, det kan ske, eller få brikken væk dernede fra. Hvor bliver toeren spillet? Jeg kunne ikke forestille mig, at der bliver givet frivillig skud, så jeg tænker, at den kommer sikkert ned der, men jo. Frivillig skud, jo, det giver fin mening. Den skal nok blive fundet. Det er ikke så mange fire, der er gode. Lad os se, hvordan det går. Det der, det er godt spillet. Det er jo en klar misforståelse, at efterlade en brik under det der levende 3 prime. Så kommer ankret. Det ser nemt ud. Og så skal man selvfølgelig ikke aflevere flere skud. Nu er det blevet til et løbespil. Der kommer en af mine backgammon mantraer, hedder det i Blueberlitz. Pas 2, stop op, tænk. Der er altid et hav af valgmuligheder. Jeg fandt den rimelig hurtigt, og det var den rigtige, så det må have været nem. Safe eller prime. Prime laver man et punkt, man skal clear om et øjeblik alligevel, men man bliver kun ramt på 5-2, og man har clearet midtpunktet. Safe spil, der skal man clear midtpunktet, og kan dermed kun gøre det med 6'er, 5'er og 2'er i kombi. Hvis man laver prime, kan man gøre det med 2'er, 3'er, 4'er og 5'er. Det er resonemanget overbrættet. Stop og spole tilbage, hvis den var for tung. Lille dobling. Stor take. 12 pips med kontakt. Der er rigtig mange, der passer den her. Der er en lille smule kontakt, hist og pist. For eksempel 5-2, den giver 4 numre. Pas 6, den giver 6 numre. Nej, 4 numre. Der er lidt kontakt på flyverne. Men alt i alt et komfortabelt take. De 12 pips og lidt prime værdi. Godt taget. Thank you.
kan ikke se rullet. Det er noget med træer. 6, 3. Der må jeg lige se igen. Jeg kan ikke se rullet. Det er meget mørkt derinde på Søerns Ølbar. Hvad bliver der rykket? En femmer og en træer. Her kommer der en rigtig XG-træk, det kan jeg huske. Ja, så det er underkøbet en millimeter forkert. 5 millipoints. Det var ingenting. Hold bordet. 5-2-5-1. Det er selvfølgelig en misforståelse at ødelægge bordet. Det giver mening. Men en relativ bagatel, vil jeg mene. Hold bordet. Ja, undskyld, hold angret. Nej. Det er lige præcis der, hvor vi rigtig, rigtig gerne vil angribe. Så det er en misforstået purity play. Det er for rent, simpelthen. Det er for farligt. Der er for mange gammons i. Hvis man går for angret, så tager man 5% gammons. Og hvis man bliver, tager man kun 4. Man vinder stort set lige mange spil. Mellem 18 og 21. Så selv i DMP skal man blive på angrebet. Spændende. Jeg kan ikke forestille mig, at man går på angrebet der. Det er ikke det mest ophidsende træk. Det var, jeg skal hjælpe lidt på tempoet. Der er vi gået. Okay. 21-12. Den er der. Den er rød. Dobbelt lidt. Så er spillet på plads, så hun spørger mig, hvor meget. Et hvad? 6. Ja, to om at forkert spillet, den duplikerer jo 6'erne, så det er faktisk en misforståelse af mig selv. Til at leve med. Endnu en frivillig fejl. Det var godt nok skidt. Man må ikke lave de der små fejl i stillinger, der er fuldstændig usikre. Så spiller man for hurtigt og skal sætte tempoet lidt ned. Pille af, eller skal man spille safe? Jeg er enig med at spille safe. Jeg tror, der er gammer nok i. Men generelt skal man altid pille brik af og sige, det går nok. Så er skuddet kommet der. I stedet for, så kommer det her. Og så starter der ellers lidt af et underholdende parti. Med rigtig mange joker. Joker nummer 1. Joker nummer 2, vil jeg sige. Best percent gammons.
går nummer 3. Meget sjovt til med. Det bliver altså ikke overbrættet. Det er dumt. Ja. Det eneste, man ikke bruger her, det er hit på ace. Der er tre sorte brikker. Jeg prøver at pege på dem. De tre sorte har kun et job, det er at komme herned. Den her, den har et job, der hedder at komme herned. Spændende, hvad der bliver valgt. Se hvad der blev valgt. Der blev valgt en der, ud med en, ud med den og hittet på ace. Okay. Joker nummer 4. Godt spillet den toer. Det er faktisk fristende at sætte den ned på ace. Super godt spillet. Jamen hittet her tæller som en joker. Men lad os bare tælle med. Så er det joker nummer 5. Joker nummer 6. Sådan, så er det slut. 6 joker på 10 rull. Det er over snit. Og så får vi et standard average hygge. Gammons. Det er ikke så galt. ...6 PR til KB, 8,7 til Brian. PR over hele kampen, 1,6, 9,3. Men tallene er misvisende. Det, der er interessant nede i venstre hjørne, det er total cost, og der er ca. 2,5% til forskel mellem spillerne. Det vil sige, at lige nu så er jeg 52-48 favorit i kort træk. Det er jo ingenting. Så de indledende... Indledende træk i en kamp, de er altid, skal vi sige, med rabat. Koster ikke så meget at lave fejl der. 4-3. Skal man godt duplikere noget? Det skal man. Man skal i hvert fald ikke spille den tørre. 3-2. Så er der en brikke sikkerhed. Run Forest. Lille underdog. 3-2. Den er tricky. Umiddelbart brikken på nipunktet bliver stående. Det er blevet en 60'er-fejl. Den skal jeg studere. Det er for meget.
meget solidt spillet. Åndstærkt det midte, tunge midterpunkt, og så hit, altså fjerne det ene. Den ene terning for hvid. Og fejlen lige før fik jeg fuld valuta for. Så skal man løbe der, mens man fører. Så er det toer og de fleste nier på nær den nier. Så er det et løbspil. Ja, det er fint. En 54 fejl. Okay, jeg skulle være løbet der. Så er der en god chance for, at den fejl bliver efterfulgt af andre fejl. Farligt at blive stående, og så kan jeg selv jeg finde ud af at komme afsted. Så kommer der en jogger. Så skal der præsteres. Ellers. Se en præstering. 10%. Lille kube. Stort pas. Hvorfor den lille kube, når den er så stor og massiv? Jamen, det er den, fordi at uanset hvad der sker nu, så er den ikke volatil. Så næste gang bliver der også en dobbling af pas, og mindre hvid performer. Sådan der. KB 6,7. Brian 4,3. Totalt i kampen. Se ned til venstre. Her kommer en klassiker, hvor man skal lave ankret og give skuddet. Ved at lave ankret, så minimaliserer eller reducerer man jo hvids værdi af sit topunkt, som er placeret bag et anker. Og det er en dårlig investering at have et anker bag. Altså have et prøvstik mod slået. Det er en dårlig investering at have et punkt, der er lavere placeret end modstanderens anker. Altså det er 20-10, det er en ok fejl. Så kan man hit for ræset og finde en træer, og den skal selvfølgelig ned. 5-1. Den rigtige bliver ikke spillet, det er jeg næsten sikker på. Det bliver den der, ja, og den er faktisk også rigtig, så det er jo så godt som fint. Det er ikke dobling endnu, det tror jeg ikke på. Nej. 6-4. Laver lige et nidpunkt, og så kigger vi på det. 5-1, så må det være en dobling. Det var en god udvikling for hvid. Og hvis hvid havde følelsen af, at det næsten var en dobling før, så er det her udfaldet. Kun én måde at spille den på. Og det er at fjerne den ene terning, og så slotte et punkt, og samtidig åndstærker man to meget tunge punkter. At stribe midtpunktet, det gør det til et soleklart pas næsten. Ja, jeg kan også kun næsten. Det var faktisk et solid take med løbspillet. Ingen døde brikker. Skåren er lille. Ja, og det koster lidt på PR'en i et kort game, men det er heller ikke rigtigt, man kan bruge til noget. Hvad var det? 4-1. Er dobbelt 2? Ja, den skal hit, eller den skal noget andet. Hvad gør man? Jeg skal næsten aldrig hit på dobbelt 2 i åbent rullet. Det er sjovt, det skete alligevel. Det kan være rigtigt at komplicere spillet en lille smule nogle gange.
dobbelthittet virker rimelig sort. Og man kan lave et 5-punkt. Den kan næsten kun spilles rigtigt. Jeg har ikke forestillet mig, hvad man kan spille ellers. Det skal være denne her. Den her kan jeg næsten bedre lide. Ja, jeg kan vide, hvad han tænker her. Det er interessant at vide. Det får vi aldrig snakket om. Jo. Det er jo ikke en studiekamp. Det er jo en kamp på liv og død. Og hvor den sidste træer. Ja, det blev det. Så er det lige før man kan doble. Det er stadigvæk en lille blonde fra at doble. Super udvikling for sort. Både red og blottet for et anker. Ja, et er nemt. 6-5. Man kunne også lave 10-punktet. Det giver 3 builders til barpunktet og 2 builders til 4-punktet. Men det rigtige træk giver 3 til baren og 3 til 4-punktet. Bedste value for money. Og et skidt nummer. Pas 5. Så har vi en god chance. Hvis man tager sådan et dice map som det her, så kan man se at pas 5 ligger nede i den dårlige ende, hvor pas 4 selvfølgelig har været bedste rulle. Kontrol alt D for dice. Hvis man er inde i programmet, der hedder XG. Har man ikke det på ram, så er det med at købe det hurtigst muligt. Eller deltage i XG Masters, der er som regel et par licenser til overs, som bliver givet til dem, der ikke har. Det er no-double, det er no-double. Det er for tidligt, der er stadig et dårligt nummer i koppen. Spørgsmålet er, om hvid har en dobling bagefter. Det tror jeg ikke. Sådan en 60-40-stilling med gammons begge veje, det duer ikke. Lige nu ser jeg hvid på det som et løbespil. Og så kommer der en jogger. Og så er ræset på plads. Kan man håbe. Ja. Sådan der. Og så kommer der en solid dobling.
super lækker, solid dobling. Åbenlyst gigantisk take. Hvid kan jo faktisk tage spillet uden nogensinde at komme ind. Og rent matematisk, så danser hvid jo 16 gange, og sort ruller en 4, 11 gange, det vil sige 160. Nå, okay, den blev passet hurtigt. Cirka 13-14% af gangene, så er sort faktisk godt med på en sekvens. Den blev passet, ja, sådan der. Det må være dyrt. Ja, det er dyrt. Vi nåede ikke rigtig at komme til bund til den. Gør ikke noget. Samlet PR 2 imod 12. Den kommer til at falde. Altså de 12. Favoritmæssigt 56-44. Det er jo ingenting. Alt kan stadig ske. Det er ligesom at have lidt... Det er ligesom et forspil det her, ikke? Man skal ligesom lige have de indledende danser overstået, inden det bliver vigtigt. 5-2, så hitter man det. Hittet åbenlyst. Man skal sweep the leg. Okay. Så kommer jeg med igen. Så er det ud. Ud i et lige spil af løbespil, som hvis man bliver misset, så har man faktisk en chance. Der bliver sikkert spillet den her, kunne jeg forestille mig. Okay, der blev ikke løbet ud på 6-3, eller hvad sker der der? Nej. Det var jeg ked af at se. Det viser sig at være utroligt tæt, og så får man så et skud på 5-1. Ja, så skal man selvfølgelig have det på midten. Det ser helt sort ud, men computeren siger, at det er faktisk ok. 60 fejl, det er til at leve med. Marginal dobling. Og hvad gør man så næste gang? Man må ikke clear det 18 punkt, før man har sikret sit eget 2 punkt. Og der bliver stadigvæk ikke dobblet. Gud, det skulle blive pas. Trækket med at spille 10-7 er, at det kun giver et, altså to ekstra numre, det er 4-3'eren. Men du får bilders både til 7 og direkte til 2. Den her giver også to ekstra numre, så der er faktisk lige meget, der rammer. Men du får bare mere, der dækker på den anden måde. Det handler om at anerkende, at positionen er blevet en blitz, og derfor er alle punkter lige gode. Dobbelt 3, kæmpe nummer. Og så ikke flere blot, tak. Og som doblingen forsvandt den. Ja, det gjorde den. Og så tror jeg faktisk næste gang, jeg laver et fejlspil, så vidt jeg husker. På 4-2. Hvordan spiller jeg den? Okay, jeg gik ikke ud. Jeg fandt den rigtige. Ja.
W5. Det er det. Ja. Den tænkte jeg godt over brættet. Skal man ikke bare spille safe der, og så doble på ræset? Ellers er det all in. Spreder blotsene fuldstændig, og så virker stort set alle femmer. Minus 5-4. Så er der selvfølgelig den friske, hvor man sætter den direkte i hullet. Den kan jeg også ikke forstå, men det er okay. Åh, tanken var, så kan jeg doble, hvis den danser, og så danser han, og så vil jeg ikke doble alligevel. Det giver fin mening. Den er selvfølgelig for god. Markant for god. 3-6. Og nu giver 6-2 og 4-2 skud, og pas 3 åbner bordet. Alle de andre, de er bare super gode. Så kører han bare derudad, så han er der en gammon. Brik af, det bliver ikke spillet sådan noget. Det bliver den der. Ja. Gammons næsten. Den faldt så til 16 i et hug. Sten igen. Gammons. Dobbelt 4. Så er det. Dobler du? Ja, ja, det er klart. Så skal vi have tastet den ind, sådan der. Og jeg passer. Det var en lille PR-trick. Bare hyggeligt. Tak for den. Solid game. Det er nemt at spille godt, når man tæver nemt. Der var faktisk ikke rigtig nogen beslutninger for hvid. Alle sammen var defensive karakterer, og så er det altså meget nemt. Ofte ser man faktisk, at man spiller godt, mens man tæver. Fuldstændig værdiløst. Ingen gider tæve jo. Det er blunder. En blunder plus moms. 5-4, så er det bare med løve, er det ikke det? Jo, tror jeg. Hvad hedder ikke der? Jeg kunne godt finde på det. Det er min stil. Sagt, så gjort. Straftyr. Ja. Tåbeligt spillet.
skulle lige justeres noget musik. 4-1, så er det fra. Hvad gør man her? Dobler man? Nej, det gør man ikke. Okay, det er så her. Jeg brænder lidt sammen, kan jeg regne ud. Så frem, jeg dobler selvfølgelig. I praksis en udmærket dobling. Der er ikke en kinamand chance for, at sådan passer den der. Ja, der blev dobblet. Så bliver stensikkert også taget. Det er muligt. Seks, fire. Hak. Et. Tre. Ja, okay. To røde fejl i samme spil. Det sker ikke ret tit. På kun 7 træk, 2 blunders. Forfærdeligt game indtil videre. Og hvordan regner den der ud? Lad mig se. Game på game, den siger 17,8 i PR til mig i det her spil. Det kan kun gøres bedre. Men det er så opskriften på at stå godt. Nogle gange, det ved vi. Nummers returskud. 20 nummer, der danser. Ja, 16. 3-1. Så er vi bare rundt lavet. Det er lækkert. Og så er det bare med at få lavet. Få banket fejlene ned. Endelig en pastor, der giver sig selv. Ups. God stil lige at stoppe ud af der. Hyggelig kamp. Ståelse. Man skal jo ikke primes. Det er det værste, der er sket, det er, at vi bliver primet. Ikke at vi bliver hittet. Så det skal selvfølgelig ud. Og hvad har vi her? 6-3. Ud af hit. Giver sig selv. Det er et træk, der bliver brugt lang tid på, kan jeg huske. Det bliver godt spole henover. Hvordan klarer jeg lige den? Fumlet lidt i knapperne der, men jeg skal lige finde ud af, hvor lang tid det bliver brugt. Der er vi. Så sparer vi de 30 sekunder. Hit. Hit og til 4. 13, 10, 10, 4. Det er den kampens største fejl indtil videre. Hit, lave punkt og ud, så man kan hive en gammer ud af det. Det kan ikke lade sig gøre mod Brian. Ind og en 4 ned, mens jeg lige tør øjnene. Og 4-1. Ja, 15-10. Solidt spil. No surprises. Fem punktet. Og hoppe ud og løfte den der. Det er der ikke nogen, der gør. Så der er nok flere, der spiller 9-2, tror jeg. Fempunktet vinder flere spil og tager flere gammons. Det er en trade-off, der er pengene værd. Men det er tæt. Det her, det handler om et godt feeling. Man kan ikke bare vide sådan noget her.
tankeprocessen er at gætte på antal gammons og på antal wins. For og imod, det bliver 9-2. Det er fint. 5-1. Synes jeg selv er ret godt spillet. Man kan også bare spille den passiv. Man kan lige så godt gå ned og se, om man kan kvæle barnet. 3-2. Seks, to, pas to og pas fire. Det er ikke meget. Tre er også gode. Fire, tre. Kæmpe rulle. Alle de gange, at sort sætter et blot out for grabs, kan man sige, så øger han gammons imod sig selv. Det var også konklusionen, og det var også derfor, at hvid bliver tilbage her. Spørgsmålet er, om man skal lade den stå, og hvis man gør det, hvad kan der så ske? Tid til at løbe. Ikke nu. Dobbelt 1. Super godt nummer. Det her vil da være den naturlige for et menneske at vælge. Lave 7 og 5 punktet. Man skal i hvert fald ikke hit. Det er helt sort. Jeps. Human play. 6 og 5. Ja, så er det tid til at hoppe. Og så kommer der et kedeligt spil, hvor det bare handler om prisen. Hvad bliver der spillet der? Det må jeg lige have igen. 4-3. Hvad spillede han? Han lavede 2-punktet. Wow. Det ser mærkeligt ud. Okay, den havde jeg ikke set over brættet. Så kommer der en 6'er, som skulle have været døde før. Den bliver spillet i bunden nu. 4-1. 2-1 over. Virker naturligt. Det er bedre end at begrave. Man skal helst undgå at spille brikker dybt i bordet. Det er godt spillet til gengæld. Clear from the rear. Ja, 6-5 giver skud. Skal helt sikkert brække af. Så skal man forberede at clear. From the rear. Fleste skud kommer på 6 punktet, så det er det med vage med. Det kan være sjovt at se, hvordan 4-3 sådan noget bliver spillet nu. Giver dobbeltskud. Og resten, det er safe, safe. Jeps, du vil gerne lige blive hængende og se, om jeg kan lave et dobbeltskud til dig. Skete ikke. Det der vi har kigget på, den er selvfølgelig forkert. Den er bedre.
13% Gammons. Den er ved at slippe. 6 nummer giver skud. Her bør sort opgive at vinde spillet. Selv når man får et skud, så er det med 10 brikker taget af, så man rigtig godt bare kommer afsted. Godt spillet. Resonemanget virkede. Det er den rigtige måde at tænke på. Der havde to skud været der. Dobbelt to. Ja, de 17 blev spillet ned til en 5'er, så det endte med at blive et middelmådigt game, det er til at leve med. Og det var vist den sidste gang i den kamp, jeg førte, så vil jeg huske. Det kan jeg ikke rigtig huske. Jeg tror, her kommer der et træk, som klart indikerer, at det har været en lang arbejdsdag med en køretur hjem fra Jylland. Selvfølgelig skal man have skift, og man skal da ikke bruge så mange sekunder på det. Hvorfor skulle man da ikke fjerne den terning for sort, frem for at steppe op under gunnen? Det giver slet ikke mening. I DNP vil jeg skifte, i Gammon Go vil jeg helt klart skifte. Spiller den her. Sådan er det, når man spiller fyraftenskammeren. Så kommer der en reel beslutning. Anker og ned på 10. Eller dobbelthittet. Det er reelt set det, der er arbejdet med. Det lader til, at anker og single hit klemmer sig ind i midten. Men den er der ikke nogen, der spiller. Folk, der single hitter, de dobbelt hitter også. Så hvis det er løsningen, så ryger den også videre. Bedste hit-variant. Det er faktisk et fint spillet. And the tables have turned. Vi nærmer os en dobling. Vi skal bare bruge det, der hedder en udvikling. Og her, der skal man lave 5-punktet. Det skal ikke falde for fristelsen til at lave noget andet. Doesn't make sense. 5-punktet last forever. Det tager lidt tid ved, altså jeg hjælper lidt. Hvad siger vi? Nøj, splittet og trepunktet. Den havde jeg ikke set. Ja. 6-2 bliver honoreret. 5-3. Så er hvid glad igen. Der er ro på. Så
Så vil perfekt være meget god. Så slår jeg aldrig 4-1. Ned med to brikker. Man skal i hvert fald ikke ud. Man kan ikke komme ud. Man skal også lige kigge. Det skal være lovligt. Og det er 5-1. Okay, det giver bedre mening. Sådan, det er et løbespil. Alle er glade. Det er lige før den dobling. Ja, lige før. 6-5. Så er stillingen topvolatil. Hvis ikke det bliver hittet, så bliver der dobblet. Det passer 26%, og der er 16 gammons imod. Det trækker ned. Det er 10% gammons. Det må være et solidt pas. Nej, det er kun et lille pas. Okay. Det kan vi godt spole lidt henover. Der bliver dobblet. Og der bliver taget et lille pas. 3-1. En af dem, der giver skud. Over brættet havde jeg faktisk følelsen af, på de der numre, der giver, der kan spilles pure på den måde som den her. At der bliver sikkert spillet noget som den her. Computeren siger det faktisk, at det er godt. Så det var mig, der vurderede stillingen forkert. Havde jeg tænkt de tanker, så skulle jeg nok bare smide dem. Men man kan ikke vide alt over brættet, og slet ikke efter en tur fra Jylland af. Intet godt kommer fra det jyske. Den her dag var ingen udtalelse. Så bliver hvid squeezed. Dom 6. Gammon go. Fuld skrue. Ja, det er rigtigt. Bare ned og hen. Din velfortjente gammons. Det er der, det ligger. 38 gammons i det rigtige træk. 28 eller mindre i alle de andre. Om at få røven med sig. Ingen grund til at tælle numre. Man kan kun tælle forkert, hvis man ikke spiller det bedste. Der er den igen. Man kan kun tælle forkert, hvis man ikke spiller det bagerste. Spil bare den ene. Den tvungne først. Det her det er måden, man faktisk laver fejl på. Det er ved at spille den tvungne til sidst. Altså, fejlen er jo ligegyldig her. Ikke? Det er mere princippet. 5-4 tæt på.
hvor det næsten er umuligt at redde gammeren her. 4-2. Så er der 3-1. Så kan man vælge at få pas 4 med med det rigtige træk. Hvis man vælger noget andet, så får man kun pas 5 og 6 med. Men det rigtige giver et nummer ekstra. Og et nummer, det svarer til en 25'er. 0,025. Så man fristes til at sige et godt spil, selvom der ikke er så meget at holde øje med. Det er spændende, at man ruller det ene nummer. Nej. Og gamet endte 4-4 mod 4-1 og 6-6 i score. Spilleren tager en lille pause, men den har jeg selvfølgelig klippet ud. Så er vi i gang igen. Der skal man altid hit på 5'eren. Sweep the leg. Det er det fede ved matchbackgammon. Der er ikke noget, der bare er, som det plejer at være. Hit eller safe. Jeg synes faktisk, den er svær. 5-3. 5 er nem. Åh, der er dobbelthittet. Det ser kreativt ud. Den skal man prøve nogle gange. Jeg kan huske over brættet, tænkte jeg, det er ikke sikkert, den er rigtig. Men jeg har lyst til at se, hvor den bærer hen. Med 6-6 kan man godt lige teste vandet en lille smule. Kigger lige på en af de tørre varianter. Den koster 41, så dobbelthittet er stort set ekvivalent godt skidt i forhold til den her. Men den her, den er bare for nem at spille for sort. Dobbelthittet kan lede til nogle mere komplekse stillinger. Så selvom den her, den er bedre end dobbelthittet, vil jeg stadigvæk, hvis jeg vidste det over brættet, vælge dobbelthittet. Havde det været en XG Masters kamp, og analysen talte rigtig, rigtig meget, så havde jeg nok spillet den, du så lige der. Men det er ikke XG. Og så skal man nogle gange få noget andet. 5-1. Okay. Så kan vi lære det. Ser det så svært ud bagefter. Samlet PR 3 mod 9. 3 noget, 9 noget. 5-3. Hvor spiller man til den her? Det var da også et rigtig møgrulle. Det er kun 3-2, der er dårligere. Også i Dice Maps. Sådan der. Op, pausen, hvis I vil se den. Den skal væk. Hvad skete der? 5-3. Der er blevet 3 punkt. Det er også rigtigt. Double 6. 1, 2, 3 og 4. Ja. Og hvad er så bedst her? Det må være barpunktet. Meget barpunkt. Ja. Frem med begge to. Slag med alternativ. Og så er den tvunget igen. Dernede, og så kan det lige så godt alle sammen komme efter. Bundet rundt er det løbespil, og sort fører med 30 pips. 38 nu.
6-1. Hvor spiller man den? Man løber. Man laver ikke anker. Der er ingen grund til at lave der anker. Fordi man skal forlade dem lidt alligevel. Og hvid har kun 7 brikker i zonen. 7 brikker til angreb med. Så det er super godt spillet, at man siger, at det er nu, man skal afsted. Den her havde jeg ikke nerven til at spille. Jeg synes, det er for mange blots. Så jeg tager det sikre bet. Det kan være, det er fint. Det ved man ikke. Ja, der skal primes i stedet for unstackes. Men det er ok. De to på 11 laver bare ingenting. Sekser. Og hvad så? 6-4. Hvordan spiller man den? Er det 2 nede fra midten? Eller skal man ud? Den der kigger jeg også på. Den der kigger jeg slet ikke på. Den skulle jeg faktisk kigge mere på. Jeg så på nummer 1 og nummer 3. Faktisk utroligt dårligt, eller en utroligt dårlig tankeproces, ikke at kigge på den der, der hedder ud med 4'eren, og duplikere nogle 1'er. Delvis duplikere, du får skudt bordet. 1-6 er duplikeret, og det giver en ekstra bilde til 5-punktet, som er så vigtigt. Så er der 2-punktet, det er jo selvfølgelig helt hul i hovedet. Se det i bagspejlet. Over brættet kan det sagtens give mening. Ja, det gjorde det åbenbart. Og der er prime. Og der bliver simpelthen bare løftet. Der er slet ikke noget alternativ. Super safe. Nem etter. Lidt tricky sekser. Ja. Fjern ser nemmere ud, og hvor er hitteren så henne? Bulu, bulu. Nødt til at have noget flex, der er skud i bordet. Godt spillet. 2-6. Bang. Se, det er godt spillet. Spiller 2'eren, kigger på 6'eren. Men armen, der må sidde nogle ekstra øjne inde i hånden, fordi den arm var hele tiden ude at kigge på brættet. Så bedste råd herfra, det er at lade være med at lade armen hænge derude. Brug hovedet og brug øjnene. Og hvad så? Døde den der. Too good to double. Au. Stop. Der giver jeg kold. Tilståelse. Kold. Det er prisen. Tit bliver diskuteret, om det er en fordel at spille for eksempel lørdag formiddag eftermiddag frem for torsdag aften. Og torsdag aften er bare et tidspunkt, hvor hjernen har været et andet sted. Selvfølgelig er der alt for mange gammons, og hvid spor er jo håbløst idiotisk. Åh, skuffende. Ja. Dobbel, lille fejl, take, stor fejl. 6-1.
Bare 20 er bedst. Den gode gamle vil man helst ikke stå der, hvor modstanderen gerne vil lave punkter. Ctrl-Alt-M. Beginner 24,18 og samlet PR på 4,8. Ja, så er vi i gang. Hvor er etteren? Han er næsten nødt til at lade vide til gammeren her, så man kan lære det. 470 fejl, det må ikke forekomme. Så noget der sker ikke, når man er frisk og veludvildet. Og selvfølgelig, vi spillede jo midt i et festlokale, så det skal være lidt hyggeligt. Interessant med 5-4, man skal ikke lave det punkt, der skal clears. Man skal simpelthen sætte den ind bagved. Ja, nem. Yep. Og så kigger man på etteren. Og det er jo der, hvor man sætter brikker ned om lidt. Så det giver sig selv. Sund tankegang. Fornuftigt spillet. Det er faktisk det her spil, hvor jeg blev fuldstændig udspillet. Det kan man roligt sige. Jeg glæder mig til at se den samlede PR-straf for gamet. Meget vel være en decider for hele kampen, altså et nøgleparti, og dem er der jo som regel 1-2 af i enhver 17 points kamp. Det var lige præcis det rul, som sort nu også giver skud på, fordi han ikke beholdt 4 punktet med en brik. Skibet med dobbelt to rødder. 1, 2, 3 og 4. Ja, og så vil der rulle 5-2 og clearet. Yes, yes. 5-4. Spørgsmål om pris. Hvad skal man der? Flå eller clear? Som regel skal man flå, men her er der simpelthen så mange gammons. Så det er ikke værd at jeopardize et par procent i spil. For den gammon, der er sikker alligevel. Og hver gang kan man komme frem til det? Hvid har 7 brikker i outfield. 4, 5, 6, 12. 13 crossovers, og sort har så 14 efter trækket. Så det ligner jo som om det er en tæt beslutning. Hvor langt hjem har jeg hvid? 6, 12, 14, 28, 40, nogle 50, det er cirka 7 rull er. Man kan jo rende den ud, hvis man bruger nogle værktøjer og gør sig lidt umage. Den er lidt tung i processen. For ikke at sige ufattelig kedeligt at sidde og regne på. Så er der 6 numre, der giver skud.
hætter vi mod 10-6 i stedet for 7-6. Fordi en 2-double blev taget. Værsgo, 13,2 i gamet. Totalt udspillet og straffet behørigt. Det er fair. Samlet PR lå ellers godt mellem 2 og 3 hele vejen. Nu ligger den i 4,6, og så er der altså en god chance for, at den bare ender på en blød 4, når kampen er slut, og så har det været torsdag aften igen. Spændende, om den prognose holder. Gamle dage, man ikke hittede her. Man hitter. Spillet er slut. Det kan aldrig være for god til at doble. Der er to mand, der er stracklet, og der er kun fire brikker i zonen til de seks, til de tre åbne punkter. Der skal bruge seks brikker. Wow. Så står vi lige. 6-5. Det svarer til min 470, jeg sad ærlemor lige før. Så en naturlig 4. Med et bog, en sekvens, har man 45%. Spillet hurtigt. Dobbelt 6. Godt spillet. Der. Ræset er lige. 28 pips før trækket. Så er det ud. Mens tid er forberedet sig selv på, at der bliver en slagveksling og dermed lave bord. Spændende. 28 pips minus 12, det er 16 pips efter trækket. Lav noget bord. Det kan være, der kommer noget kontakt igen. 6-4 plus 6 plus 4. 4-2. 4-3 er god. Sikkert spil. Clear the middle. Ja. Og hvid bør aldrig nogensinde herfra af et træk. Hvad sker der for det? Det vil man aldrig finde som menneske. Den der fandt jeg. Spændende variant. 6-2. Trepunktet er sådan der, så 5-3. Der er det marginalt forkert. Ikke noget computer lægger mærke til. 6-2.
1. Ja. Og doublet. Home sweet home. Man skal gå ned, hvis man er foran ræset, man skal blive, hvis man er bagud ræset. Jeps, en lille fejl. Jeg kan lige så godt få nogle af de skud på nogle af de etter. Når den står 5 væk, skal man altid gå tættere på. Hvis den står 4 væk, så skulle man have spillet til 5 punktet. 6-3. God kemi i spillerne mellem. Det er rart at høre. Der. Så har han 43%, selvom han har 3 brikker af mod 0. Så er gamet 50-50. Spillede jeg bare lige 3'erne hurtigt, men det er også der, den skal spilles. Den skal ned i hullet, ja. 5-2. Så er det virkelig 50-50. Spændende. Skidt rull. Jeps, kom bare med den. Endnu et skidt rulle. Hver gang man er færdig med at rulle, så går man fra at være favorit til underdog. Lad os endelig også gøre det. Favorit til... Ah, stadig favorit. 6-1 er faktisk fantastisk rulle. Det downer, så er der pres på. Der skal i hvert fald tage sig på brikker af. 4-1, det er lige meget. Redouble pass. Ja. Alle ved, hvad det handler om. Selvom spillet gik væsentligt bedre for mig end for det sidste game. Og Brian, han havde ikke rigtig fat i den her debatti her, og det vil sige, der er noget at studere. Hvor man langsomt går igennem, og så er det et godt råd, altså bare kigge på rullene et af et, og sige, hvad er det, jeg ikke forstår, og hvor er det, jeg gættede, og så videre. Per er nede i en meget human 4-8, ish. Vi skal gerne huske, det er ikke Per, der skaffer pokaler i skabet, men det er et værktøj, der er værd at bruge, og det er faktisk også et værktøj, som gør det sjovt at spille spillet. Så hvis man tager hvid som eksempel her, så spiller jeg jo selvfølgelig mod Brian for et point til holdet. Men jeg prøver også at spille lidt PR for ligesom at besejre mig selv og blive klogere hele tiden. Og det er derfor, jeg spiker den her forbandede video. Det er totalt spild af tid. Man burde lave noget med familien i stedet for. Dobbelt 2. Inden en svær en. Skal man løbe hele vejen? Hvad er ræset? Plus 7. Det tager lang tid at finde ud af. Man skal spille 4 ned. Den havde jeg aldrig fundet. Aldrig nogensinde fundet 4 ned. Og ja. Ja, 18, 16 og 6, 4. Okay, alle sammen er lige gode. Og jeg stopper lige videoen. Fordi jeg trykkede forkert. Der blev spillet 18, 16. Og 4 punkter, sådan der. 4-3. Ah, den er lækker. Ikke når man laver 2 punkter. Ah nej, bare ind og stille den. Forbereder sig selv på et løbespil. Virkelig fejnsmækkeri. Ræset er helt lige. Og
den eneste trøste Premier League har hentet lige nu, det er faktisk at få spillet sin PR lidt ned. Så man kan sige, at der var en enkelt misforståelse, og resten gik fint. Tastet forkert et eller andet sted. Jeg er nødt til at undersøge, hvor det er henne. Hvem rullede 4-2? Det gjorde jeg. Der har vi samme stilling, så tager vi den derfra. Den blev spillet til 7. Jeg er nødt til at, nogle gange, når man taster ind, så sker sådan noget her. 5-4, og der blev spillet 5 der, og 4 der, ja okay, så har vi samme stilling igen. 6-3, der ved vi jo, den blev spillet, og så korrekt blev der lavet 3-punktet, og ikke 5-punktet. Til at give et skud her, og så er det den næste, der giver mine. 6-5, så kan man clear punkt, eller man kan lave et 2-punkt. Så hvad koster det at clear? Det koster 34 tusindedel, eller millipoints. At lave 1-punkt, det er faktisk ok. Det er bare bedre at lave 2. Så er det bare 13 punkter hele vejen. Computeren siger, at det er lige godt. Løbespillet er 50-50. 6-4. Alle er glade. 5-3. Clear et punkt, der giver problemer for dig. Det er sværere at clear det punkt, end det er at clear det bæreste punkt. Super godt spillet. Skal man løbe her, eller hvad skal man? Faktisk er tvivl. Søge efter trækket. Giver skud på etter. Ikke skide glad for det. Endt med at gøre det. Det er en ikke ubetydelig fejl. 56 millipoints. Der står sort bare forbedrer sin stilling, og nu vil hvid faktisk rigtig gerne forbi. Og dermed opdager man her, at det faktisk er dårligt spillet. Det skal man se forud. Er den 12 er det vigtige her. Alt andet koster en stor fejl. 9-8. 9-3. Hvis ikke skoven havde været så massiv til sort, så havde det her faktisk været en dobling. Nej, det er ikke en dobling, det er en
dårlig dobling. Hvis det er sådan 6-5-1, så hitter man og lukker øjnene. Ja, den rigtige måde, det er at spille 1'eren. Ræset er lige. Og ved at spille 1'eren, så går du fra et 50-50 race til et 2-1 kontaktfavorit. Spørgsmålet, hvad gammeren så koster. Hit og til 2. Ja, det er fint. Sjovt nok er det kun en dobbelt blunder. En dobbelt for barn her. Havde scoren nu været mangler 4, mangler 2, så havde det her faktisk været en dobbelt. Vil jeg gætte på. Dobbelt, ja. Og pas, naturligvis. Godt spil fra begge sider. Lige over 3. Jo lavere, jo bedre. 3 er rigtig, rigtig godt. World class. 13-6. Vi har spillet en time 40 minutter. Alle 3'er og pas 5. Derinde spiller man den. Man slipper ikke for at give et blot, og så er det bare bedst kun at give et blot. 6-3. Spiller lækkert. Mangler 4. Au, au, au. Jeg ved, at jeg passer den jo, så jeg kan måske sidde også lidt over. Mangler 4. Jeg har nok overvurderet antallet af gammons. 70-34 gammons. Det er jeg ikke glad for. Nå, sådan er det jo. Det giver en færdig PR på en kort game. Hit og videre. 60-40 favorit. 6-3. Så den går ind og spred. Udnyt, at vi har et bedre bord. 4-3. Kunne det være 4-3 eller det? Ja. Lad os gå ud fra det 4-3. Hov. Thank you.
Debs. Der var frit valg på alle hylder. Den rigtige hylde blev valgt. Så kommer der en svær plads 2. Ja. Der må jeg sige, den brugte jeg lang tid på. Kommer til at spole lidt på den. Jeg aner ikke, hvad der foregik der. Jeg hitter i hvert fald. Og så kan jeg sige, at jeg vælger 20-punktet. Det var heldigvis rigtigt. Der var rigtig, rigtig mange ting at sige om den her. Men det rigtige træk ser ud til at være waiting game. Og det er meget sjældent rigtigt at spille ud fra anker, når man er bagud i ræset. Og reglen for mig var, at jeg er bagud i ræset. Det kan alle se. Ergo må jeg blive tilbage, så vidt det er muligt. Man kunne også have lavet 24, 22, 20, 18 og 13, 11. Det var faktisk kandidat, man kiggede på. Men lad os bare spare seerne for lidt tid her. Så, sådan der. Så tager vi der fra. Her. 20 og 5. Der. Den der. 5, 3. Hit til et sikkert returskud eller bare ud. Bare spillet. 6-5. Hittet er nemt. Delen er 5'erne. Hvor er 5'erne? Det var den rigtige. Tanken var at beholde midtpunktet. Long term value. Ja, vælger det sikre. Det er forkert aktuelt, men det er ofte rigtigt. Barpunktet eller safe. Ligepunktet er en del af en 4 prime, der er hullet. Så man skal egentlig bare spille safe. Håber man kan rulle 6-1, pass 6, pass 3. Det er lidt waste at lave det bare punkt 4-1. Hitter man her, eller hitter man ikke? Jeg tror ikke, jeg hitter. Skal man frem der? Nej, man skal blive tilbage. Altså, hop frem. Den koster det meste af en blunder. Aktuelt havde det været meget lækkert. Det er igen et punkt, man ikke kan bruge til noget som helst. Det skal clears ved et øjeblik. Så det giver ikke mening. Ja. Det er faktisk godt spillet her. Tre muligheder. To ned fra midten. 13 til 4. Eller lave trepunktet. At lave punkt i skuddet er det svageste alternativ. Det er faktisk chancen, man har for at clear
mens hvid er beskæftiget. Jeg vil klart spille to ned fra midten, og det vil computeren også. Ja, nødt til at hit. Han spiller fint, så vil gammeren i. Surprise for de fleste, vil jeg tro, man skulle nok lave midtpunkten, tænker man. Men det er fuldstændig drivende at løbe. En hederlig fejl, som de fleste, måske endda også undertegnet, vil lave. Måske endda også, ja, med stor sikkerhed. Så begynder stillingen at krakalere. Så er det et spørgsmål, hvornår hvid kan få sat en dobling ind. Sådan stilling her, det er faktisk umuligt. Man kan doble meget, meget, meget frisk, når man er underdog. Men man skal nok have fat i plot nummer 2. Lad os se en gang, om det er her. Det tror jeg ikke. Nej, det koster 80. Med andre ord, en blunder. 80 millipoints. Nede til venstre, der står det 80. Det er double take, koster minus 80. Og passet vil koste gigantisk, selvfølgelig. 3-1. Hit af 2 brækker. Så en dans. Og så er stillingen pludselig blevet volatil. Og så bliver det lige præcis til en dobling. Tækket er soleklart. Vi har jo 4 brækker, der skal rundt. Ja, 5, 6, 7 stykker, hvis man tæller hele vejen. Så jeg vil sige, at jeg blev overrasket, da den blev smidt. Især fordi man vinder jo også selv rigtig mange gammeren som sort her. Men jeg kan opstå det. Hvis der var en skønhedskonkurrence, så var den bare grim. 1,6 imod 17 i gamet. Så det er også et game, man som sort skal kigge lidt på. Du kan ikke stribe midtpunktet. Du må ikke stribe midten. Computeren siger, at det er en lille fejl. Tematisk er det en kæmpe fejl. Det der, det er super godt spillet. Det er den eneste måde at skære den kage på. Og så vil vi gerne have maksimum kontakt. Lede efter det rigtige tidspunkt at sætte en dobling ind på. Lige hvornår det er rigtigt, men lad os se. 6-2. Det rigtige tidspunkt for hvid, det er helt sikkert nu. Det eneste sort ikke må her, det er at gå for ankeret. Det giver på så lidt måde mening at gå for et anker, så man kan lige så godt spille noget andet. Det koster 148, altså næsten en dobbelt blunder. Okay, den blev fundet. 22. 14, der er den. Og så kommer den der, og det er måske endda et pass. Nej, det kan det ikke være, vel? Ah, nej. Kæmpe dobling og et solid take. Normalt når man leader, så skal man selvfølgelig passe mere. Det er en regel, der er kendt for i hvert fald begge omkring bordet her. Men man vinder jo åbenlyst mange spil.
Og det ser forfærdeligt ud på PR'en, men det er taget i betragtning, at det er ganske, ganske få træk, og dermed er det selvfølgelig et kunstigt højt tal. Samlet 4 mod 9. Når modstanderen laver et punkt i bordet, så skal du også altid lave et punkt i bordet. Bevæger sig under 3, under 4 i PR her. Wunderbar. Det eneste, man ikke må her som sort, det er at steppe frem. Det er et fantastisk godt spillet. Det er svært at finde en tør variant, naturligt, men man er nødt til at være en lille smule forsigtig. 7-8. Ja. Til at flagre med tre blot imod det bord hvid. Hvad vil jeg få? En lille fejl. 5-1. Ned og hit. Spillet mere ned end af lyst. Så er der all in. Man kan ikke spille safe. Safe, det er sådan en som det der. Man kan se det grønne pile op til venstre. Det er en stilling uden fremtid. Det er nu hvid har blot i bordet. Gå all in. Jeg kan faktisk godt træne hovedet lidt til at sende træbly ved den her, som sort. Jeg ruller, han rammer, jeg har noget at arbejde retur med. Det bliver mellemting. 2-1. 2-1. Giver det sig selv. Der er vi igen all in. Den bliver nok ikke spillet. Det er den humane, den bløde variant. Lækkert anker at få. Jeg sidder lidt tæt dernede i mørkekammeret. Meget lækker træk det her, at man faktisk kan give det inderskud nu. For at udvikle stillingen og lave builders til ace, frem for at spille den der. Man kan ikke spille sikkert igennem den stilling her, det er en misforståelse. Og nu er sort så ved at være klar, eller rød. Spørgsmålet om rød kan finde ud af at spille den 5-3 her, så pure som muligt. Hvor bare det, tænker jeg. Hvis vi ruller 6'er eller 4'er, så har jeg faktisk en god chance. På alle 6'er eller de fleste 4'er. Det må være et af skuddet værd. Ræset er ikke noget, jeg er interesseret i at tænke på. Så er det hellere en purity. Så fik sort fat. Nul returskud. Hvad så?
Kommer der noget knoldesuppe? Nej, det er tæt på. Det er tæt på. Når man fører 14-8, så er man ikke interesseret i faktisk at doble overhovedet. Så man skal være nærmest sikker på, at det er et pas for at doble. Det kunne være her. Stor dobling. Lille take. Perukke helt sikkert havde taget. Nu ved vi jo, at jeg tager dybt. Det har vi set. Og man kan godt tage dybt, når man er nede stort. Og så kunne man jo måske redoble til 4 her, for eksempel. Man må ikke efterlade 10 og 12 skud der. Det må man ikke. Man skal bare ned og hakke. Mange af de wins, man får, når det går godt, de gammons. Selv et DMP skal man give der skud. Sort er jo heller ikke sikker på at clear blottet næste gang, bare fordi han bliver misset nu. Så et shaky move. 6-2. Kan man så doble her? Ja, det kan man. Det tænker jeg nok. Hvid spor er simpelthen for dårligt. Med hvid, du har haft 3 punkter i stedet for 1 punkter. Snakker du til mig, eller snakker du til dig selv? Brian gør det rigtigt. Han sidder og argumenterer for, hvad kan der ske, hvis jeg ruller en af de 9 numre, der giver skud. Han dobler ikke, og så får han gevinsten for det. Ender med at spille den forkert. Man skal spille 13-12, så man tæller numre, hvor mange rammes. Vælger at lave punktet i bordet. Og bliver honoreret, så vidt jeg husker. 5-2. Ja, så er spillet selvfølgelig kæmpe sluttens. Ja, der er ikke noget smart i den 5-2'er. Det er bare at spille rundt. Jeps, der er ikke nogen hvidbræk, der skal ind bag det hul. Så 5'eren giver sig selv, og 2'eren den er sådan lidt optional. Computeren er ligeglad, fordi den passer begge veje. Derfor kan man jo godt alligevel prøve at spille den på en måde, som ikke bliver dobblet. Det tvivler jeg stærkt på. Herfra går den ikke mere. Ja. Og et pas. Så blev den 15-8. Og hvids mål, det er at komme under 3,5. I PR, det er sådan en lille konkurrence i konkurrencen. Ja, tog ned fra midten, når vi er i Super Gammon Go. Og Super betyder, at man er fucked. Man kan lige så godt gå all in. Sådan der, tag det ud på 18. Vi er 3. Den skal vel spilles flex duplikation. Det er tæt på. Deres kaffe. 3-2. Der skal 3'eren fra, og så skal man altid spille 2'eren ned. Jeg bliver nu sige det lige lidt. Ja, nu her. Kan man så ikke doble her, eller hvad sker der? Den rullede jeg i hvert fald bare på. Nej, det var jeg. Det var rigtigt. Det kan doble. Det gjorde så, at jeg ikke tror, var det på rullet. 6-1. Ja. Så kommer der 4-1, spiller sig selv. Og så er dobling.
3-1. Der laver man selvfølgelig bare lige bundet. Men i hvert fald ikke to blot flagre. Det giver slet ikke mening. Den der, den er wow. Wow. Og så kommer der en knold. Kommer der en knold. Jeg fik en hovedrysten på det. Jeg fik en hovedrysten. Og det er 5.000 del rigtige ryst på hovedet. Tækket er selvfølgelig åbenløst. 6-2. Udløst lidt. Arh. Og så kommer der en lækkert anker. Så er der ro på. Så er det bare et løbspil. Okay, så var det en fin kug. Computeren ser alt. 3-1. Safe. Vi ved jo, at 21 pips ikke er safe. 6. Skal vide til at tænke på at få clearet de punkter derude. Der er ikke rigtig noget at cleare på her. Det er bare at spille den tørre. Senere i kampen, der kommer en utrolig lækker dobling. Fra baren på et skud. Spænd på, om den er rigtig. Lad os se, hvordan det kommer til at gå. Lige nu så er det bare fuldkommen standard procedure. Et 2-punkt. Eller et ace. Ja, så er der brugt nok tid og bang. Det er ikke det værd. Så går det galt. Ny favorit. Yes, afsted med dig. En gammons og 52%. Vildt så meget ræs kan flytte sig på ingen tid. Fra underdog til 80-20 favorit, eller hvad var det? 75. Nej, ah, 65. Så har vi ham.
banen. Ah, det er loven om aktion og reaktion. Hver aktion udløser en reaktion. Det sker bare ikke altid i backgammon. Man kan prøve at gå på en pop i Thisted sammen med fiskerne, så slår en af dem på næsen. Så skal man se loven om aktion og reaktion. Har været der. Ja, best move. En træruls med en lille smule forværring. 81. En normal træruls, det er 21%, og heroppe bliver 19%. Her har vi så en klassisk 15-85, som var vi nede i 14. Bup. Hvad har vi? Kommer den? Nej. 5-3. Jeg giver dem selv 2-1, betyder ikke noget. Så, solid game. Kampen imod mig selv, den virker. Ned i PR. Op i point. Sådan der. 4-1. Brian får altid udlægget. Det kan svare sig. 4-3. Skal man hakke der? Ja. Returhak. Indledende øvelse. De er fuldstændig obligatoriske. Fejlfri dans fra begge sider. Mulighed for fejl her. Det sker nok ikke. Nej. Det er svært. Tre der, ja. Okay, den var nem i torsdags. Jeg synes, det var svært nu. Der er mange gode valgmuligheder. Det rigtige, det er at gå frem, det kan vi se. Men det humane, det er at spille denne her. Duplikerer toer og gemmer to brikker væk. Nej. Okay, hvad fanden var det for en? Ja, det er selvfølgelig en fejl. Okay. Så er det lige før, jeg kan doble. Det er lige før. Det er selvfølgelig stadigvæk en blond derfra. Ja, ja. Men lige før. Jeg skal lige se en udvikling. Og så vidt jeg husker, så er det faktisk her, hvor jeg dobler for baren på et stærkt bord. Så er det jo ikke her. Så nu skal vi først lige have denne stilling til at gå sydpå, inden den går nordpå igen. Stakker to tunge punkter. Super længere rul, helt oplagt. 4 syver, der var en syver. Hvor spiller den? Den hitter. 2 returnummer. 3 med pass 4 selvfølgelig. Det er ikke sikkert, at pass 4 hitter. Nærmer vi os en stilling, der ligger. Stadig en god blonde at doble. Og det er tid til at pakke charmeoffensiven sammen og finde en solid stilling og så se, hvordan sort klarer sig. Der er ingen grund til at gamble her. Sort outboarder hvid. Lægger 5-1 i den bedre ende. Står der ro på. 6-4. 13-3. Vil jeg aldrig lave. Altid lave to overbrugere. Underligt. Underligt valg. Kan ikke give 3 skud. Det er for meget. Computeren siger det ligegyldigt. Gamet er 50-50. Sort vil gerne nedsætte variansen, og det gør man bedst. Jeg spiller 6'eren ud, og så videre efter en eller anden 2'eren. Ja, det er fint. To et. Kan man give et skud i lige race? Det rigtige træk, som er, det er at spille 2 brikker på 6 punkter. Og det er godt nok usædvanligt.
med den viden, så anerkender computeren, at man skal simpelthen se det hele som et ræs, hvor man ikke vil rammes. Allerede her, så fortryder man. Ja, der er selvfølgelig 9 returnumre. Nogle 6'er og pas 3. Men de andre numre efterlader bare et ræs, hvor man er nede med en 10'er. Får ikke noget skud her. Hvem man kigger på den? Jamen, jeg håbløst bliver det hit, for det er, hvor er 6'eren så henne? Det gør mig altid nervøs på vegne af modstanderen, når de bruger lang tid på træk, som er fuldkommen åbenlyse. Fører kampen, og jeg stikker ikke 3-4 blots ud. Fører også ræset. 6-5. Hvor langt skal den? Hele vejen. Der er ikke noget at gøre. Man må abandon ship af mod 8-punktet og håbe på noget. Tre. Umuligt ikke at lave 5-punktet der. 6-3. Det giver sig selv. Spændende, spændende. Der kommer snart en indrømmelse fra en eller anden side. Ja, 1'eren var nem, men hvor er 4'eren? Skal man efterlade 1'er og 3'er? Det er kun 1'er og 3'er med 2'er og 3'er på, men det er for meget. Det er jo nu, sort kommer til at give et skud alligevel. Og så er der ingen grund til at give dem en hittemulighed. Åh, den havde kostet. Man kan ikke løbe for ankret. Man kan ikke løbe for midten, slet ikke. Så må man jo aflevere. Den her får jeg lov at kigge lidt på. Purity, så er det ud med en brik. Også toer ned i hullet. Meget, meget modig. En lille smule for modig måske, fordi det er jo nu, hvor sort alligevel skal til at give noget at skyde på. Så at se det bagspejlet, kan jeg godt se, at det tørre spil havde faktisk været det rigtige. Det er meget svært at spille det tørre spil over brættet, men altså i en situation, hvor sort mangler 2 point. Men det tørre træk, det er rigtigt, både i double match point og i scoren, og så må det være rigtigt stort til det andet scores. Jeg ender med at spille det modige træk. Jeg kan mærke på mine våde rygbrikkerne på, at jeg allerede har set mig varm på den. Blunder alert. Bum. Meget modigt. Fint. 6-5. Jeg troede, at den 6'er var tvunget. Det er den jeg faktisk ikke. Jeg tror, at nærmest 5'er er tvunget. Og hvor spiller man så den anden? Den spiller man til 2, fordi man er nervøs. Og så kommer spørgsmålet. Er det her en dobling? Ja, det er en 39 cube. Okay, jeg er tilfreds med, at jeg fandt det. Man kan doble for baren, når man er mange. Det kan man gøre på den mindste undskyldning. Og hvad så her? Hvad gør man nu? Man skal ud. 6-5. Så er det bare ud med 2 brikker. Ud med 2 brikker. Det rigtige er at spille hele vejen med den ene. Det vil jeg aldrig nogensinde finde. Den havde kostet mig spillet. Nu kommer der så en mulighed igen.
1-punktet, som er, jeg er fristet til at sige, beginner's choice. Det er måske endnu værre faktisk. Det er sådan noget der, der er begyndt at trække. Det er rigtigt, det er sat den direkte over, så udnytte de 6'er, der giver skud. Og så dermed duplikere 6-3. Så det er kun 5-4 og den 3'er, der rammer. Og alt andet giver 2 blot til at lave ødelagt bord. Lad os spole lidt smule. Ah, den skal næsten nydes. Jeg synes, det er svært. Hvad spiller man den? 16 minutter på uret. Masser af tid til at finde ud af det. Faktisk 16 minutter, det er dårlig time management. Jeg har brugt for lidt tid. 15, 11, 2, 1. Den duplikerer 5-4. Så er det i princippet lidt samme tegning. Spørgsmålet er, om man ønsker at have det skud på et punkt, hvis man rammer noget. Det tror jeg faktisk ikke, man ønsker. Og det er argumentet for, hvorfor det koster 67. Det er den rigtige 15-10. Jeg kan ikke huske, hvad jeg spillede, så jeg er lidt så spændt som alle andre. Åh, ja. Stærkt fundet. 3'er og 5-4. Er det en 5'er? Gemme 5'eren i bordet. Så ikke 5-1 og 5-2 giver 5-3 giver skud på samme måde. På samme måde her skal man bevare 4-punktet eller 5-punktet, så man kan få de 4 til at spille det bedre næste gang. Ja. Så kommer der nok et skud mere. 4-2 er lige stor nok. Ned til at spille over. Her går der bumjamp ind, det er da ufatteligt. Og den der ser jo helt hullet i hovedet ud. Hvordan kan man spille den? Og det sker heller ikke, vel? Nej, det sker ikke. Jeg vil ikke engang påråbe mig midlertidig sindssygt. Det er bare som en ringespil, det her. Bare ringespil. Jeg bliver honoreret for det, sygt nok. Så kommer der sådan en stor 6-4, der er nødt til at spille ind. Sygt nok, at den her, den er også faktisk rigtig god. 5-4. Et blot i sovsen. Halvdelen af nummerne rammer. Det var svært. Træt. Skal man lave punktet? Ja, det skal man. Det koster for meget. Man tager for mange spil ved at slotte punktet. Det koster for meget. Der er ikke engang ved at gamle i. Så kom så, 4-1, kom så. Ja, 30% gammons. Det kræver, at man ruller noget. Noget ned i 24. Ja, 45.
6-4. Og så har vi 5 numre til gamle. Og 3,7. Det slap Brian bedste sted med. Det var også faktisk retvist sagt et svært game for hvid. Og stillingen er 15-12, og der er lige pludselig håb. Efter et rull er det kun en blunder. 5-2. Den skal helt klart splittes. Helt klart splittes. Alt andet koster for meget. Og så kommer der sådan en lækker pass 5'er her i Gammon Go. Og så er det bare alt for tit farvel til hvid. Så sidder man og tænker, kan jeg vide, om det var det rigtige at splitte på det. Lykken strammer om halsen. Det var en fornøjelse. Så er det kun et spørgsmål om teknik herfra. Så 70 gallons. Ja. 6 og 7 år. Skal helt klart lave en punkt. Ja, og så... hvad er det for en 4? En gavebrids 4. Giver ikke mening. Super godt spillet her. Man kunne godt friste sig at spille billeder tættere på. Det er vigtigt, at I ikke knæse. Så skal den tættere på. Bum. Alle numrene på nær pas 5 lukker næste gang. Der overså han lige pas 4. Den kan vi lige stoppe ved. Når man har sådan en pas 2 som den her, og man kan spille den, så der ikke er nogen dårlige numre. Eller færre dårlige numre. Så der er ingen grund til at spille den. Så pas 4 knaser fuldstændig. Der er det altså værd lige at stoppe op og sige, hvordan kan jeg bedst muligt slippe igennem stillingen med størst mulig rabat. Og koster som regel ikke noget selvfølgelig. Ja, det går stærkt, så må jeg ikke følge med. 6-4. Vi stopper med at hente. Vi spiller bare, når det bliver rullet. Sådan der. Alt kan være der. 5-1. Den kan faktisk spilles safe til 6-punktet. Computeren kan altid godt lide at spille ned på midten. Jeg ved ikke hvorfor. Den vil spille 6-4, computeren på den 2-1'er. Det betyder rigtig vildt.
dobbelt 2, 2, 1, 3, 2, 2, 1. Der er slet ikke noget rafle om. Den skal selvfølgelig bare løftes. Gammeren er helt sikker, hvis man ikke bliver ramt. Ja, der slår bordet. Det er 90% gammons, fordi man slår en joker for baren, så er man presset. Doublet. Så skal vi se kampens. Og vi er nede i 87% nu. Gammons. Og så kampens sidste rul. Dobbelt 6. Game over. Samlet for, for kampen. 3,5 og 8,5. Nogenlunde som jeg forventede efter kampen overstået. Super hyggeligt at spille med Brian altid. Selve kampen gik sådan her. Jeg lavede 7 af de store, og Brian lavede 20. Og en fra hver side var helt katastrofal, og resten var bare almindelig blunders. Sådan der. Så kan vi godt gå over på OBS'en og trykke på den her, og så sige tak fordi I gider at kigge med. Vi ses til den næste opsættelse.